tak, Carsten. Skal vi ikke det? Tak, Carsten. Kan du pizza? Ja, hvad så? Det er oplærende giger, må det være. Den bedste oplærer, der findes. Jeg er lidt glad for, at det ikke er 12 meter. Så bliver det fandme fungerende meget der. Nå. Det er jo pisse lige meget, hvad det er til. Det kan vi jo selv tjekke. Nå, det er meget ret. Ja, men så fortæller den en masse historier samtidig. Ja. Station. Ja. Ja. I skolen. Så er det bare tilbage. Der er dans. Ja, danse. Vi kan da også gøre det danse. Ja. Det er jo sådan. Så nu er det 3.22. Ja, 3.22. Så kan du se, der står der Store Lyngby. Så ved du også, hvordan det er ligesom 3.24. Til Katrine, hun er serverer derinde. Ja, men det er simpelthen, hun er arbejde nu. Hun er bartender derinde. Ja. Det er der store drinks. Du kan også blive hentet en limousine, hun kører også limousine. Ja, hun ikke mere. Hun er altid syg, men... Ja. Det er nok nogen, du kører limousine. Det har været sådan flot. Der kan ske. Ja. Der er champagne ombord. Det kan godt være. Nej, det kan godt være glat, jo.
februarskede. Ja, vi får det hele året rundt. Og det er helt præcis isoleret der. Ja, ja. Men der er også varmt. Der er nogen, der bor dernede hele året, så de var lige over at se efter den næste dag. Der var ikke sket noget der med vandet. Det var varmt. Vi ligger i første række. Og vi betaler også til lidt af kystsikring. Ja. Hvor er det ligger en Carsten Marine også nu? Hvor varmt? Hvor er det ligger en Kig på vejen den. På Vøen. Ja. Møde og klædt. Ja. Der er god strand. Rigtig god strand. Der kommer masser af turister også. Det gør der. Næsten for meget. Ja. Ja, ja. Det er derfor, det er så dejligt at komme derned om vinteren. Når det så ikke står på
rejsekortet, så får vi noget så. Nej, vi skal have 14, 15 og 16. Kun de 3 afgange skal vi Men der er nogle gange på rejsekortet, ja, og så er sommerferie, så står det ja, så det vi kører ned alligevel. 14, 15 og 16. Ja, Meløse. Ja. Vi skal ud og finde vejen til Meløse. Kan du huske, hvad stopstedet er? Nyvej. Nyvej. Ja. Ja. Og så er der... Der ligger sådan en lille købmand, ikke? Den der stopsted, der bruger vi bare det. Det er i skolen, der. Kornmarksskolen nede også. Er det godt, så ja? Jo. Kornmarksskolen nummer 2. Ja. Det er lang tid siden, det var tid. Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Tjek på Nyvej, ja. Ja. Efter den her, vi kører aftenturen, der står Solpark, ikke? Det er jo så herude til højre, men det skal vi ikke. Der er bare en streg om aftenen, så vi skal bare til venstre, når vi kommer ud. Okay. Ja. Vi skal til venstre, når vi kommer ud. Ja. Ja, vi skal til Lille Lyngby, der står. Og til venstre, siger du? Til venstre, ja. Så skal vi en tur ned igennem Lille Lyngby. Og ud til hovedvejen igen. Det er bare ligesom sådan en vej, der kører ind og ud igen. Ned til Lille Lyngby Kirke. Ja. Der er nemlig et stopsted dernede.
holde den ud lidt længere frem. Og så giver det Lyngby det, så stopper der nede ved kirken. Ja. Jamen det var fordi, jeg sad til på skole.
kører den jo måske i station. Den kører ikke ud til Kortmarksbro. Det går bare. Ja. Den er bare måske i ja. Ja, men til venstre, ja. Ned og vende ned på Ølsted station og tilbage igen. Den anden vej fra. Kender du Ølsted Kro? Ja, ja. De laver også noget mad, ikke? Ja, det har de nemlig gjort. Det er mange år siden, jeg har været der. Kan man lige køre rundt til over til stopstedet der. Ja. Første gang, så kan man lige køre rundt en gang der, ikke? Det er en hvide bil der. Ja. Det er Ølsted station. Der er der bare. Så må jeg igen. Når du skal ud herfra, så skal man passe lidt på. Den er nemlig høj, den der kant derovre. Nå ja. Ellers så kommer man ikke. Der skal man så. Ja, bare tilbage sammen. Det er Ølsted station. Okay. Okay. Den er ret høj, den kantsten der. Men de vil ikke male. Nu er de jo selv om det. Ja. Det er vel 144 millioner stykker. Ja, 144 millioner. Og en der har vundet derinde.
sagde du, Carsten? Skulle den igennem Store Lyngby først, eller Ja, vi skal igennem Store Lyngby. Okay. Så der bare til Skævinge? Nej, Nej, her er vi så i Sjælland. gennem Store Lyngby og så også til Vægeløse. Du kan bare køre ind i Store Lyngby og ud på hovedvejen igen. Ja, men jeg skal ikke igennem Lille Lyngby så? Nej. De må nøjes med ind til service. Okay. Og dengang der fik vi til at finde ud af det næste år. Så tager vi slet det. Så vi tænker det. Ja. Der er 60. Finde en vej fra Vægeløse, der kører til Skævinge. Så slutter du på Skævinge station. Ja. Skal jeg så op ad den vej ind i Vægeløse og ud? Skal den nemlig.
godt nok skolen igen. Så er det her den højre. Kan man også altid følge rejsekortet. Det der sving skal du passe på med, den er meget skarp. Den stopsted som på rejsekortet. Du skal ud og lunde. Jeg kan også se Nej, du skal ud og lunde den anden side af vejen. det. Jeg kan også se. Det er bare så, man husker, når man kører mørke.
skæbne.